Og det er også ord, der betyder meget. Winter is coming. Det er vinteren, der truer med alt det grusomme, mørke og uhyggelige, der er så væsentligt af eventyret. Ramin Djawadi har skrevet musikken, der følger, omslutter og gør Game of Thrones billeder til eventyret. Han er en kamion som komponist. Han kan både levere tegnefilm, superhelte og psykologiske lysere, men Game of Thrones er hans hovedværk. For hverken en Stark eller en Lannister kan leve eller dø uden Djawadis musik. Så hvorfor ikke lave en slags Lannister dødsmæssigt? Et helt nyt og særligt arrangement med Johan Carlstrøms dyb basstemme tilsat. So.